Facebook-siden Randers Memes har i den seneste tid skabt stor omtale på de sociale medier ved at udstille indbyggerne i Randers og byen generelt. Efter siden for alvor har taget fart og fået over 40.000 likes, har Randers Kommune meldt sig ind i kampen på de sociale medier. De har oprettet siden Randers Great Memes, som består af mere positive billeder af Randers og byens indbyggere. Karen Balling står i spidsen for kommunens nye tiltag, som er oprettet for at vende omtalen til noget konstruktivt. Jeg tror ikke, man skal se det som decideret sådan et modsvar, som en kamp. Det er bare et humoristisk... Hvis det er en kamp, så er det et humoristisk battle. Det var en anledning. Nu var årsagen der til at gå ud og lave den positive udgave af memes, som stadigvæk skulle være sjove og stadigvæk skulle tage gas på nogle ting. Rundt omkring i Randers har indbyggerne også hørt om Facebook-siden. De synes først og fremmest, at den er sjov, men der er blandet meninger om, hvorvidt stereotyperne holder i virkeligheden. Jeg kender ikke så mange af de der typer, som der sådan bliver fremstillet inde på gruppen, men man ser dem da tit i gadebilledet, og jeg tror egentlig, der er meget sandt i det. Det er meget sjovt, men det er få af dem, der bor i Randers, der er sådan, som det bliver udstillet. Karen Balling tror ikke, at folk generelt har en opfattelse af, at billederne på Facebook-siden afspejler forholdene i Randers, eller viser et sandfærdigt billede af indbyggerne. Det er ikke vores opfattelse, at den generelle holdning til Randers er, at det er det samme, som det Randers memes gør. Hendes fornemmelse er, at mange danskere ikke ved særlig meget om Randers. Og det vil vi rigtig gerne lave om på. Og der kunne det her sådan set være en konstruktiv anledning til, at der bliver sagt Randers, og at nogen måske kigger lidt mere i den her retning og finder ud af, hvad det er for et godt sted at være. Karen Balling vurderer, at kommunens Facebook-side Randers Great Memes, der har fået 2.000 likes på få dage, kan hjælpe med at fremme byens image og ændre den negative omtale til noget positivt. Der er dog stadig langt op til modpartens næsten 43.000 likes.